Der udskrives valg til Folketinget. Men også tak. Valgkampen er i gang. Danskerne stemmer tirsdag den 13. november, og på TV2 Nord går vi helt tæt på kandidaterne. Ingrid Buk og Bo Storm inviterer til debat om valgets hovedtemaer, og du kan være med til at stille de kritiske spørgsmål til politikerne om det, der optager dig mest. Læs mere på valgtv2nord.dk og følg debatten direkte i aften 21.25. Vejret præsenteres i samarbejde med Himmerland Forsikring. God aften, Nordjylland. Oven på en rigtig flot solskinsdag om endelig blæsende, så er der altså tid til regn igen. Og først, så når vi kommer til at stå op i morgen, så har regnen igen passeret Nordjylland, og så ligger I endnu en gang i læ af de norske fjelle og kan nyde igen en flot efterårsdag med masser af sol. Men igen i morgen, så bliver det blæsende kulingstykke, kan vi godt få herude i Jammerbugten ind over land, sådan en frisk til hård vind, og så temperaturer, der igen bare rammer de her 8-10 grader. Den kommende uge, den byder på meget blæsende vejr, især her omkring torsdag og fredagsdøgnet. Der kunne vi måske komme til at få storm, især langs med vestkysten ind over land, noget stormende kuling, men i hvert fald rigtig vådt og rigtig blæsende natten, især natten til fredag. Vejret bliver præsenteret i samarbejde med Himmerland Forsikring. Premiere på en ny dokumentarserie med toldere og politifolk på job. Carsten jager pusher. Det er nogle kyniske mennesker, som lever godt på andres ulykke. De er fuldstændig hårdkogte forbrydere. Privatlivet skal sommetider have et ordentligt skub. Og det er så skønt at se sig selv ind i spejlet og se, at man er glad. Jeg har værdi i, at jeg ikke behøver at være nogens kone. Farvel, min elskede. Og senere valgkamp fra din TV2-region. Men følg først Carsten på Forbryderjagt. Det er lige om lidt her på TV2. Med Bio 95 fra Statoil udleder du mindre CO2. Du kan roligt skifte mellem Bio 95 og almindelig blyfri 95. Og prisen er den samme. Fra Elgigantens enorme udvalg af kvalitetstestede mærkevarer får du et Philips 32-tommer HD Ready LCD-TV kun 4.499 eller en 2 GB MP3-afspiller fra Creative med højtaler til kun 599. Nyhed fra Viasat. Vælg TV med større frihed. Nu kan du kombinere din egen favorit-TV-pakke. Jeg vil en blanding af dokumentar, sport og film. Det er dine interesser, dit valg og dit TV. Få alle Viasat 6 TV-pakker lige nu til halv pris. Ring 77 33 6000 eller bestil på viasat.dk. Viasat. Underholdning på dine vilkår. Are we gonna be late? You can never be late at this party. It just goes on and on. Service. Her findes ingen dumme spørgsmål. Gram Elmatic Komfur. Introduktionspris 39,99. Spar 2200. Elsal og service. Nogle bruger tid på at behandle forskellige pletter med det ene, og det andet, og det tredje. Andre bruger bare Vanish. For et scoop Vanish Oxy Action Multi fjerner simpelthen pletterne effektivt og skånsomt i maskinen, uden at du skal røre en finger. Du skal bare nyde synet af et pletfrit resultat. Så stol på Pink og sig farvel til pletterne i maskinen. Prøver du at blive røgfri?
Det bløde tyggegummi fra Nicorette smager så godt, at du vil gøre alt for at få et. Vil du være en aktiv spiller hele livet? Nykredit anbefaler dig at bruge hele banen og se på din samlede økonomi og friværdi, når du planlægger din pensionsopsparing. Så kommer de store resultater. Start med den nye pensionsberegner på nykredit.dk og få overblik over dine muligheder. Jeg hedder Angelina Nielle. Når min bedstemor dør, er vi alene. Jeg henter vand og passer min lille søster. Hvis der er mad, spiser vi. Hvis der ikke er mad, sover vi. Skriv et barns historie om. Bliv planfader. JKE Design. Kom ind og besøg os. Som noget nyt kan du nu på tryg.dk få eksperternes råd om, hvordan du bedst muligt sikrer dit hjem og din familie. Jeg skulle bare have et glas mælk. Siemens. Fremtiden flytter ind. Så er det lige blevet bekræftet, at vores egen Michael Wilds er på verdensturné. Let's just say it's total Michael mania going on. You can rock and roll. Er du rigtig sikker, når du rejser på ferie? Som noget nyt får du nu rejsedækning i hele verden med som standard i din Codan indboforsikring. Skift til Codan indboforsikring på Codan.dk eller ring 33 3x55. Elsker at lave mad, elsker at spise det. Fettuccine, frisk. Jeg forstår ikke folk med slankekur. Jeg vil have fløde, og jeg vil have bacon. Jeg vil gerne have smag, og jeg vil have meget af det. Piskefløde. Jeg forstår ikke så meget af alt det her light. Jeg har aldrig set en, der var glad, der var på slankekur. Det her. Ned i frikadellen, så bliver den sprød og lækker. Videre. Jeg vil også godt have nogle bier, hvor man kan tage fat i en dejlig stor pose. Jeg gider ikke light. Jeg gider det overhovedet ikke. Netto. Livet af posen. Hvad går der noget? Går der noget? Der kommer her, vi skal væk. Narkohandlen i Danmark er voldsomt stigende. Det er nogle kyniske mennesker.